sker der ikke noget som helst ved. Du må også gerne tage den helt på. Og så Jenne sidder fast. Nu går jeg hjem og skriver til Ekstrabladet. Sidder fast i flere dage. Ja, de står ikke lidt der. Du er spiser nok, så. Lige det er der. Ja, det er der altså. Vi må slanke en bison op. Så kan man jo sige, at alle de andre dyreparker, de kan godt blive på længst. Så går jeg hjem efter drift. Ja. Der er noget mere. Nej, hvor er du sød. Tak skal du have. Ej, var Nana, prøv at se.